Robot, hold ud, nu kommer jeg, råbte jeg og pressede til alt, hvad jeg kunne. I det jeg kantede mig gennem hullet, løsnede der sig sten og jord, som styrtede ned i skakten. Så blev jeg igen bange for, at Robot skulle komme til skade, og pludselig var hullet temmelig stort. Simon råbte til mig, at han ville følge efter mig, for nu var hullet stort nok. Jeg hang i rebet. Det skar i hænderne. Jeg skulle have valgt et tykkere reb. Jeg pressede ryggen mod en væg. Skakten var smal. Jeg kunne ligesom spacere ned ad væggen. Jeg ved ikke rigtigt, om lyset var en trøst, eller om det gjorde det hele værre. Der lugtede af våd kælder og 1000 års mørke. Den lille lysplet, som hoppede og dansede, virkede så ensom og gjorde mørket endnu mere mørkt. Faktisk havde jeg næsten ikke brug for rebet, fordi skakten var så smal. Jeg kunne ikke lide, at der var så lidt plads. Jeg kom til at huske en gang, jeg sad fast i et rør og måtte skæres fri. Jeg fik svært ved at trække vejret. Så tænkte jeg på Robot og tog mig sammen. Væggen var en slags trappe, men en svær trappe med ujævne trin. Jeg kunne høre Robotten meget tydeligt nu, ikke ret langt under mig. Og nu ramte mine fødder bunden. Jeg er nede, råbte jeg og hørte min stemme mærkeligt forvrænget stige op gennem skakten, så ramte noget blødt mig. Robot, Robot! Jeg tog hende i mine arme. Hun var ude af sig selv. Jeg kan ikke lide at blive slikket i ansigtet, men jeg lod hende gøre det. Jeg hægtede lanternen af mit bælte og lyste på hende. Jeg satte hende ned og følte på hendes ben. Min hånd blev helt våd, da jeg strøg hende over ryggen. Hun havde fået et stort sår. Lille. Men hun havde ikke brækket noget. Det var nok Simons sten, som havde ramt hende. Jeg fik lyst til at slås. Jeg hadede ham igen. Jeg ville ønske, jeg var ældre. 2 år ældre, lige så gammel som ham.